Human Factors and System Safety er titlen på den næste session, vi nu skal have, som handler endnu mere om, hvordan vi gør til hverdag, og hvordan vi kan lære fra det. For enden af regnbuen findes en krukke med guld. Eller sådan lyder i hvert fald et gammelt irsk folkeeventyr. Vores næste oplægsholder, Pernille Sedergren, hun er anæstesilæge, og hun er overlæge og ansvarlig for opvågning og dagkirurgi ude på Herlev Hospital. Men i virkeligheden så er hun også en kvinde, der mener og ved rigtig meget om, hvad vi kan lære fra hverdagen. Hun har lavet et folkeeventyr om til virkelighed, og vil i hendes oplæg fortælle jer, hvordan jeres regnbue ender lige midt i jeres hverdag, og hvor I kan finde hverdagens guld. Værsgo, Pernille.